Hej alle sammen ude i det sangglade land. Jeg hedder Svend Erik Petersen. Og jeg hedder Peter Sander Andersen. Og vi har skrevet en julesang, der hedder Hvad er det, der gør jul til noget særligt? Og den er med i det her fantastiske projekt, der hedder Danmarks Fællessang. Og vi håber selvfølgelig, at mange af jer vil være med til at synge vores lille julesang, når vi kommer ind under jul for at fejre, at Jesus blev født. Hvis I vil vide mere, så gå ind på spildansk.dk. Og nu skal vi have en lille smagsprøve. Hvad er det, der gør jul til noget særligt? Gør stuen lys og hjertet varmt og kærligt? Der er det med jul og krybben julenat. Mon ingenting, når stjernen skinner mad.